Så man skulle få morgenkåd på. Så her jeg skal sove helt alene. Overvej lige en stor seng, som jeg skal sove i. Bare mig. Fucking lækkert. Så nu vil jeg bare lige gøre mig klar. Gå i bad og lægge mig op. Jeg tror også, jeg vasker mit hår. Jeg har lige vasket det i går aftes, men det er sygt, som om mit hår bliver sygt fedtet på en dag. Ingen gang for tiden. Jeg ved ikke, hvad der sker for det. Det er så irriterende. Men nu gør jeg mig i hvert fald lige klar, og så vender jeg lige tilbage bagefter. Jeg har fået nogle nye ansigtsprodukter, fordi jeg prøver det her mærke af Nua. Jeg ved ikke, om det er et godt mærke. Jeg har bare hørt meget om det, så nu vil jeg prøve det. Men så har jeg købt sådan en olierens og en rens, som skulle rense ens porer. Og jeg kan ikke helt fornemme endnu, om jeg synes, at produkterne er gode. Jeg synes, jeg får sådan lidt tør hud af det. Jeg ved ikke. Men nu vil jeg prøve at bruge det i badet, og så må jeg se. Jeg endte faktisk ikke med at vaske mit hår, fordi jeg tænker, at det bare bliver mere fedtet af, at jeg bare vasker mit hår hele tiden. Fordi det bare, nu har jeg bare vendt mig til at vaske det hver dag, tror jeg, så nu skal jeg lige prøve at vende mit hår af med det. Så nu lader jeg være. Jeg ender sikkert også med at sætte mit hår op alligevel. Fuck, jeg ser smadret ud. Nå, jeg er faktisk også ret træt. Det er sådan, som om jeg glæder mig altid sygt meget til det her. Det gør jeg stadig, jeg synes det er mega hyggeligt. Men det er som om, når man så lige lander, og sådan har kørt den der bustur, og man lige kommer ind på sit værelse, så sådan bliver jeg helt træt og sådan overstimuleret. Men det hjælper lige at være i bad, og nu skal jeg bakke mig klar, og så skal vi lige tage nogle billeder og sådan noget, og så skal vi spise god mad, og jeg glæder mig sygt meget, og så skal vi bare hygge, og ja. Og jeg er begyndt at bruge den her Vippeserum igen fra Sensi Beauty. Den er sindssygt god, altså sådan, den får virkelig ens vipper til at vokse. Det eneste er bare, man bliver så mørk under øjnene, fordi den jo ikke er særlig god for huden, og det er jo mere tynd hud, man har rundt om øjnene. Så sådan, altså jeg er nærmest lige begyndt på den, ikke? Igen, jeg har brugt den længe, eller for et år siden eller sådan noget, brugte jeg den, og mine vipper har aldrig været så lange, som jeg har brugt den. Men nu er jeg sådan begyndt på den igen. Og allerede første dag, da jeg tog den på, så vågnede jeg synes op med kæmpe under øjnene. Eller sådan, det er jo ikke kæmpe, man kan bare se, at man sådan er mørk rundt om øjnene. Men jeg vil sgu gerne have lange vipper. Fordi der er simpelthen ingen vippeserum, der virker bedre end den her. Det synes jeg ikke. Jo, måske den der M2, men den er fucking dyr. Men den her, den er altså bare god. Jeg har fået så fucking lange vipper af den før. Så prøver jeg den her fra Plaisir. Det er sådan en kollagen booster serum. Som jeg bare kan få i ansigtet. Det er faktisk nogle nye produkter, jeg har købt, fordi jeg godt gad lige at prøve at have en ny hudplejerutine. Fordi at de produkter, jeg plejer at bruge, dem har jeg brugt op, og de er bare ret dyre. Så jeg tænkte, nu prøver jeg at købe noget nyt. Nu prøver jeg den her. Er den fokus, eller hvad? Det bliver sindssygt. Den her. Perfekt. Nå. Sådan der. Jeg skulle lige noget deo på her. Nu tror jeg lige, at jeg får noget tøj på, for det bliver i hvert fald noget, der har håndklæde, og så vender jeg lige tilbage. Nå, lige en update. Jeg har faktisk bare lagt make-up nu, og nu vil jeg lige lave mit hår, og så vil jeg hoppe i mit tøj, som jeg skal have på, og så vil jeg gå ned og spise middag med mine kollegaer. Det bliver mega lækkert. Jeg er sulten. Ej, det er altså lidt sødt det her, så står vi bare alle. Halløj, jeg laver lige en status ud på toilettet, for der lige bedst lys. Klokken den er blevet 16:30 nu. Jeg er kommet hjem fra julefrokost med mit arbejde, og nu har jeg lige gjort mig klar
igen, fordi jeg er på vej til min veninde Alberte, fordi vi lige skal tage nogle billeder af noget forskellige tøj. Jeg skal nemlig lave samarbejde med Design by C, så jeg skal lige have lavet noget content for dem og noget for Naked, og så vil vi nok tage ud og drikke en drink, eller i hvert fald bare lige tage ud og hygge et eller andet sted. Ja, så der vil jeg bare tage hjem nu her, og så kommer jeg tilbage hertil, og så tager jeg hjem og sover hos Axel, fordi at vi skal tidligt op i morgen og op til hans sommerhus. Han har lige købt et sommerhus nemlig, så det skal vi lige op i, og så skal vi på Marienlyst. Så det har virkelig været en begivenhedsrig weekend, det her, med 2 spæophold på en weekend. Så det er meget dejligt. Det er fordi, vi har været kærester i et år. Vi har været kærester i et år her i morgen. Så jeg har taget fri mandag, fordi han så har inviteret mig på Marienlyst fra søndag til mandag. Mega cute. Så ja, det er sgu en dejlig weekend, jeg har foran mig. Så nu vil jeg i hvert fald cykle hjem til Alberte. Og så vil jeg lige være sammen med hende et par timer. Og så vil jeg komme retur herhjem og bare slappe af med Axel, indtil vi skal tidligt op i morgen. Så vi ses bare senere. Godmorgen. Nu er det blevet søndag. Vi har ikke filmet mere i går, for jeg var simpelthen så træt. I går aftes, så vi lærte os bare til at sove med det samme, da jeg kom hjem til Axel. Nu er klokken, hold op, jeg ligner det ikke. Nu er klokken lidt 9, og vi er på vej til Axels sommerhus, fordi vi lige skal op og se det, og jeg skal lige hjælpe ham med nogle ting. Han har nemlig købt et sommerhus, som han er ved at renovere. Og så skal han leje det ud. Men nu vil jeg i hvert fald lige, jeg går lige i forvejen, fordi jeg gerne lige vil hen og købe en kaffe. Axel drikker slet ikke kaffe, så det er ikke lige noget, han lige har derhjemme. Men jeg vil gerne lige have en med til på turen, fordi jeg begyndte at drikke sindssygt meget kaffe, så det er nærmest det første, jeg tænker på, når jeg står op. Og det er måske ikke så godt. Så nu vil jeg lige finde en kaffe, og så vil jeg mødes med ham henne ved hans bil bagefter. Så giver han bare mine ting ligger herinde, ikke? Hej. Nu er vi oppe i Axels sommerhus. Det er jo som sagt et sommerhus, som han skal renovere. Og det hele står en hel masse ting, som vi skal af med. Så jeg har bare gået rundt og taget en hel masse billeder af nogle møbler, der skal sælges, og lige målt dem op og sådan noget, så vi kan få dem solgt, og også bare fundet noget, som vi måske vil have i vores lejlighed, og lidt forskelligt. Jeg ligner en nisse. Så nu er klokken lidt i 2, og så, altså den er lidt i 2, og så kører vi om en times tid til Marienlyst og hygger der. Det er derfor, det ligner, at jeg har en dealer. Hvad? Nej, jeg taler til kameraet. I'll take you to Vegas. Nu tager vi ud og finder noget mad, og så skal vi i Spanien senere.